Kort hjørnespark fra Fischer til Falk. Og der er ingen, der følger med Fischer. Og så er det kun Jesper Hansen, der i to forsøger at gøre, hvad han kan for at holde bolden ud af rosen. Og det her, det kan altså være starten til indledningen på FCK's gulddans. Det er Andreas Bjelland, der scorer sit første sæsonmål. Ja, men de sover også fuldstændig her på det her hjørnespark. Og selvfølgelig Ole Andersen, der skal følge med Fischer i situationen. Ja, hvem samler Bjelland op derinde? Han kommer også fra ingenting. Ja, men det er mere sådan et parade, du ved, hvor den ryger ud fra Jesper Hansen. Det starter herude med et kort hjørnespark, hvor Joel Andersen ikke følger med. Victor Fischer får for meget plads. Sækker, der sprinter på tværs ind mod Jakob Poulsen, der får fyret af. Ja, ja. Bedste aktion for FC Midtjylland. Det var pæl i sparket fra Fischer. Jeg tror egentlig, det er Robert Skov, der rammer den, og så er det Darmendøj, som havde den store mulighed tidligere i halvlejen her, der får sparket den ind til 2-0. Og igen passivitet i det midtjyske felt. Ja, der er ingen, der samler ham op. Robert Skov, der bliver ramt. Igen Evander, der kigger fodbold. Han var blevet flået ud, hvis det havde været mig, der stod nede på den midtjyske linje der. Men godt lavet af Darmendøj. Og efter et langt kast af Svirchenko fik en dobbelt chance før. Igen er det Svirchenko her, der kommer øverst overlæggeren. Vanda. Det er muligheden. Team Spau med noget af det mest forkølet afslutningsmæssigt, jeg har set i min tid. Nej, det er jo vanvittigt, at ikke får sparket den her ind over stregen. Falk efter endnu en fejlaflevering fra midtjyderne. Masser af plads til Falk. Jonas Vind, det er et godt første touch. Jesper Hansen, der lige nøjagtigt forklaret. Der går Poulsen. Svinger den over mod Onoato. Og den er tæt på. Ja, det mangler ikke meget. Fra nigerianeren. Det er meget godt af Darmendøj, der får svinget den der rundt. Og ind i nettet. Kyler den ned til højre for Jesper Hansen. De falder tre mand. Det gør de. De plejer at være stærkere i de her situationer også. Skidt forsvarsspiller Svirchenko. Smart aflevering af Jonas Vind, der lige får prikket den op den til. Den her duel skal han jo vinde i første omgang. Og så koket med ydersiden af 20-årige Jonas Vind. Så hammer han bare til den. Darmendøj. En meget stor matchbold, de har givet sig selv. 8 point er der nu imellem FCK og FC Midtjylland. Dobbelt målskytte i aften. Darmendøj,